Hej og velkommen til denne her unboxing. Og jeg er lidt træt, jeg har lige været kommet hjem, og jeg har hvilet mig, og så hørte jeg lige ringe klokken. Og jeg er godt nok træt. Jeg ved, hvad jeg får hjem, håber jeg. Det er baseret på det her. Og jeg har bestilt det sidste hjem til at lave filmen færdig. Eller fanfilmen færdig. Og jeg glæder mig at vise jer. Jeg har så fået lov til, jeg skal ikke til at morfe for alt det der. Men den er her, og det glæder mig faktisk til. Og der står i hvert fald allerede Mighty Morphin Power Ranger Legacy Green and White morfer. Så nu skal jeg finde en kniv. Øjeblik. Så jeg er ikke helt vågen, og jeg tænker, jeg gider ikke lave alle mulige effekter lige i dag, og, eller når jeg laver den her video. Så lad os se, hvad der er, hvad jeg får herinde i. Og jeg fik af pakkeposten, jeg ved ikke, om det var GLS, der kom med den, eller PostNord. Men der var en mand, der ringede på. Så rigtig velmødt og flink og sådan ting. Han kom til at ringe til min nabo. Så. Men ja, sådan kan det jo ske. Og her får jeg ordren. Og det er fra Toy SHNIP Snip. Snip. Toy Ship et eller andet. Og ja. Den har kostet 192 dollars. Ja, næsten 2000. Oh my god. Kan jeg se det? Nu er jeg helt komplet. Hold op, nu mangler jeg så ikke mere. Jo, hvis jeg skal alle andre 5 rangers. Power Rangers, rød, blå, sort, lyserød, gul, så er jeg lang vej nu. Oh my god. Se her. Wow. Så står der lidt om historien om den hvide øst. Der står næsten det samme som den anden, hvor den grønne ranger blev ond og sådan ting, og hvordan han blev god, og hvordan han fik nye kræfter til at blive den hvide ranger. Det stod der så ikke på den anden. Lad os åbne den. Wow. Det er sådan en bælteholder. Og sidder fast her, så du kan have den i bæltet. Nu synes jeg ikke lige, det er så nemt. Men du kan i hvert fald godt have den her. Sådan. Jeg synes ikke, det er særlig nemt. Kan jeg få den ned? Så! Wow! Kan du se det? Det er lidt for mørkt, ikke? En tykke mave. Så kommer vi ind i dybere ind til morfaren. Thank you.
har sådan noget plastik reklame noget. Den er kold. Den er rigtig kold. Og den føles rigtig tung. Det er chrome. Det er metal. Guldmetal. Nu sagde jeg guldmetal igen. Det hedder diecast. Jeg glemmer det. Det hedder diecast. Så. Så må jeg finde det her af. Og der er ingen batterier i. Eller. Jo, du kan tænde den. Ej, hvor fed. Og det føles rigtig tung at holde med. Ligesom The Dragon Dagger. Så vi starter med den grønne, grønne Ranger coin. Det er metal. Og ligger sådan her. Det er metal. Og som I kan se her. Wow. Håber I kan se det. Det ser rigtig godt ud. Og det er ikke det. Det føles som en rigtig mønt. Det er ikke sådan noget billig plastik noget. Og her står der Mighty Morphin Power Ranger. Wow. Og så kan du åbne her. Eller til den anden side. Åh, hør I lige det? Så man trykker, hvor man skal til at morph. Så. Wow. Og der er ikke rigtig nogen måder at klikke det fast på. Det virker ret løs. Det er ikke sådan fast, men så. Og så kan man. Jeg ved ikke, om jeg kan sætte den på. Jeg har nok vendt den på hovedet. Wow. Så er det. It's morphing time. Og så er det. Ej, det sidder ikke ordentligt. Og så. Eller. Og så er det. Ej, jeg vender nok forkert. Sådan. Og så. Og så er det modsat. Jeg kan ikke finde ud af det. Er det fedt? Og så kan jeg lige se baggrunden her. Sort, gul, rød, lyserød og blå. Og det samme her. Og det er jeg tror det her det er plastik, men her det er metal. Og der er en knap her, du kan trykke. Der er en knap her, du kan trykke her. Så trykker du mønten ud. Sådan. Og så er det den hvide Ranger. Så kan jeg blive til den hvide Ranger. Og hvis man trykker på den her knap, Morphin-knappen, så spiller den og holder den nede, så spiller den legendariske Mighty Morphin temasang. Og jeg håber ikke, jeg får copyright. Så lad os gøre det. It's Morphin time.
Jeg vil sige, lyden lød ikke så godt, som det gjorde med Dragon Daggeren. Det lød lidt mere skratten, det kan være det batteriet, men jeg synes, den virker tung og rigtig godt at holde ved. Og jeg glæder mig til at bruge den her til min film. Og jeg vil sige, jeg har ikke andet at sige, at det var en fantastisk og fantastisk køb. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her unboxing. Og Mette, må styrken være med jer.